We face a number of important issues around privacy, safety, and democracy. And you will rightfully have some hard questions for me to answer. Ja, i går var Mark Zuckerberg til høring i det amerikanske senat for at svare på spørgsmål om Facebooks omdiskuterede deling af personlig data. Og det er altså en høring, der fortsætter i dag. Og noget, som siden er blevet diskuteret, det er dels hans direkte undskyldning, som han kom med, dels hans måske lidt stive kropssprog. Og det skal vi snakke mere om med dig, Jesper Bergstrøm. Du er ekspert i kropssprog, og Michael Ejstrup, du er ekspert i sprog. Og i undskyldninger også. Nå, lad os lige tage den sådan set med jeres briller helt overordnet. Hvordan klarede han det? Fornuftigt. Fornuftigt? Jeg synes, han klarede det fint. Han virkede rimelig troværdig i den måde, han gjorde ting på. Okay, lad os dykke mere ned i det. Nu piller vi det lidt fra hinanden, ikke? Allerførst, han var jo iklædt et jakkesæt, som af nogle medier blev kaldt for et I'm sorry suit. Det er jo ikke det, han normalt har på. Jesper, hvad synes du, at hans valg af påklædning er et udtryk for? Jeg synes, det er rigtig fint, at han gør det, og som han sagde, som vi plejer at sige, at klæder skaber folk. Og når han kommer ind til en høring i sådan et jakkesæt som det her, jamen så signalerer han jo seriøsitet, og han skal præsentere en forretning, og det virker ret troværdigt at have det på. Så bare det at have noget pænt tøj på, så signalerer man altså rigtig, rigtig mange gode ting her. Så han signalerer, at han forstår den kontekst, det synes jeg. Han synes ligesom indgår i. Den der sorte, forvaskede t-shirt, den havde været skidt i den her sammen. Det går ikke. Okay, lad os kigge nærmere på, da han kommer.